Hvad så børn, er I klar? Tongue til mountain in the house. Du kan ikke dø. What up, mor? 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 Check, okay. Philip Fætter. Philip Fætter. Hun dør hele dagen, det er sagen, men hvad fanden? Philip Fætter chiller hele dagen, nu bag sukkerkagen. Man skulle tro, han spillede LAN hen på dagen, men nej, han er for sej. Han chiller som med dig og mig, snakker i søvn og snyder til prøv. What up, mor? Så hvad mener du, man? Og der er ikke det, Philip Fætter ikke kan. Heller hvad han skulle, så han skærer tæren på sin bane. What up, mor? What up, mor? Philip skælder sådan citater op og ned og snakker dig hele vejen til Kuwait. Man skulle tro, han leder spam, det der fight overnight, mere det er sejt. What up, mor? What up, mor? What up, mor? Oh my god, shit.